Har du tænkt på, om ledelse er noget for dig? Hvis du går med de tanker, eller hvis du allerede i dag sidder som projektleder eller leder for et mindre team eller noget, så kan det være, at du savner de værktøjer, der kan hjælpe dig til at skabe større motivation, højere effektivitet, mere arbejdsglæde, eller bare få bragt dine og virksomhedens værdier i spil, så at alting giver mere mening. Vi kører prolog igen i slutningen af marts, og hvis du kunne tænke dig at høre mere om, hvordan det kan hjælpe dig i din ledergerning, så giv os et kald, eller gå ind og kig på vores hjemmeside, cfl.dk/prolog. Vi starter igen den 31. marts, og der vil vi gerne dig med.